Albert Einstein utvivlsomt den mest berømte fysiker nogensinde i historien. Ja, han den mest berømte naturvidenskabsmand. Og en væsentlig grund til denne umådelige berømmelse, jamen der er sin urimelige berømmelse, det den teori fra 1905, vi kalder den specielle relativitetsteori, og det den teori, som vil være emnet for min forelæsning. Det jeg vil gøre, det at jeg først vil fortælle lidt om den historiske kontekst, gå tilbage til 1905, hvor teorien blev udklækket. Så vil jeg påtage mig den noget umulige opgave på yderst kort tid at sige noget fornuftigt om, hvad relativitetsteorien er om, inklusive at sige, hvad den ikke er om. Hvorefter jeg vil fokusere på det mest berømte element i denne teori, som jo den masseekvivalensformel, som Einstein udledte som en konsekvens af sin teori, den såkaldte E lige MC i anden formel. Og jeg vil afslutte med nogle ganske få almene betragtninger om Einsteins generelle syn på naturvidenskaben, på fysikken og på den måde, som den udvikler sig på gennem historien. Men vi skal være opmærksom på, at selvom Einstein af gode grunde bliver associeret med relativitetsteorien, så var han en mand af mange talenter, og han havde mange bidrag til fysikkens udvikling. Ikke mindst er det værd at gøre opmærksom på, at den teori, som jeg taler om nu, på mange måder kan opfattes som en prolog, en indledning til den endnu stærkere, endnu smukkere og endnu mere generelle teori, han formulerede 10 år senere i 1915, og som går under navnet den almene eller generelle relativitetsteori, som en yderst generel teori for rum, tid og ikke mindst gravitation, altså tyngdefænomener, og som af denne grund har fået sin vigtigste anvendelse inden for de astronomiske og de kosmologiske videnskaber. Men det desværre en teori, som jeg ikke kan omtale yderligere, bortset fra de ganske få bemærkninger. Så lad mig i stedet for gå tilbage til 1905. Einstein var altså 26 år på det tidspunkt, og det det år, som man i fysikken traditionelt kalder et annus mirabilis. Det mirakuløse år. En grund til, at 1905 et mirakuløst år, ja, den væsentligste grund det nok, at Einstein dette år publicerer en række skelsættende afhandlinger, hvoraf måske den vigtigste var hans afhandling om relativitetsteorien. Det værd at gøre opmærksom på, at Einstein på dette tidspunkt var en vaskeægte amatør. I den forstand, at han ikke havde nogen forskningsmæssig tilknytning, han var ikke ansat ved et universitet, han arbejdede i den langt mere ydmyge stilling som teknisk assistent af 3. klasse på Pantech-kontoret i Bern i Schweiz. Det forhindrede ham på ingen måde i at lave sine fremragende bidrag til den teoretiske fysik, som han altså lavede i sin fritid, og det forhindrede heller ikke i, at disse bidrag blev publiceret i et af tidens mest anerkendte, højt profilerede fysiktidsskrifter, det tyske Annalen der Physik. Og her har vi så Einsteins artikel fra 1905, starten af den. Den har titlen Zur Elektrodynamik bewegter Körper, om bevægede legemers elektrodynamik. Det er måske ikke en titel, som man finder voldsomt ophidsende, eller der signalerer en revolution i det fysiske verdensbillede. Men når man får arbejdet sig igennem det, så kan man se, at her der noget, der ganske usædvanligt, og det vidste fysikerne på det tidspunkt. Kort fortalt, så startede Einstein med nogle grundantagelser eller postulater. Ud fra disse postulater udledede han en række forbavsende konsekvenser om så vigtige fysiske begreber som længde, masse, energi, rum, tid. Et af disse postulater, som han baserede sin teori på, det var det kontraintuitive postulat om, at lysets hastighed altid har samme værdi, uanset hvordan man bevæger sig i forhold til lyskilden. Det et postulat eller en antagelse, der strider imod den sunde fornuft. Men det var ikke noget, der kunne genere Einstein. Hvis der var en modstrid, så var det den sunde fornuft, der tog fejl. Hovedsagen
at han ud fra disse antagelser eller postulater kunne udlede en række konsekvenser, som var fysisk virkelige og i princippet kunne testes. Jeg skal nøjes med at illustrere disse konsekvenser med et enkelt eksempel. Lad os tænke på en målestok, et stift legeme, der har en eller anden længde i rummet. Den længde, den har den jo. Og en bestemt legeme har en længde, so what? Ifølge Einstein har et bestemt legeme ikke nogen bestemt længde. Et legemes længde vil afhænge af dets bevægelsestilstand. Med andre ord, længde er relativ i forhold til legemes bevægelse. Som er illustreret her, vi tænker på et eller andet stift legeme. Det skal bevæge sig særdeles hurtigt, for at denne længdeforkortelse, som man kalder det, bliver reel og målelig. Vi skal op i nærheden af lysets hastighed, som er en umådelig stor hastighed. Men når man ifølge teorien kommer derop, ja, så bliver legemet altså kortere, tingene de indskrænkes, og til sidst så forsvinder legemet i et punkt, eller forsvinder næsten i et punkt. Og det er jo en meget sær ting, fordi hvad så med den virkelige længde? Der er vel en eller anden virkelig længde? Er det ikke sådan, at fysikkens objektivitet og entydighed forsvinder, hvis tingene bliver relative i forhold til bevægelsen? Men det, der ikke taler om, den entydighed og objektivitet, der er karakteristisk for fysikken, er også bibeholdt i relativitetsteorien. Den bliver bare løftet op på et højere plan, om jeg så må sige. Og det er ikke bare tale om, at det er længder, der er relative i forhold til bevægelsen. Det samme gælder for tidsrum, og det samme gælder for et legemes vægt eller masse. Lad os tænke på et eller andet legeme, som der har en bestemt masse, altså der vejer et bestemt antal kilo. Og der er det sådan, ifølge Einstein, at dette legeme, det bliver ikke for ikke mindre masse, det får tværtimod større masse. Des hurtigere det bevæger sig, des tungere bliver det, og det følger altså en bestemt formel, som heldigvis er meget simpel og overskuelig, og her har vi den grafiske fremstilling af det. Når vi nærmer os lysbarrieren, som vi har her, det er lysets hastighed, så vokser legemets masse, og det vokser over alle grænser. I det hele taget så er lysets hastighed, underforstået lysets hastighed i det tomme rum eller vakuum, det er en fuldstændig grundlæggende størrelse i relativitetsteorien. Vi kan accelerere et legeme vilkårligt tæt op til lyshastigheden, men aldrig nogensinde op til selve lyshastigheden, og slet ikke hinsides lyshastigheden. Så vores verden er begrænset til hastigheder mellem 0, hvor legemer er i hvile, og så lyshastigheden, det der måtte være hinsides lyshastigheden, well, det eksisterer ifølge Einstein ikke. Og det er jo en sær konsekvens, og samtidig så antyder den konsekvens, at der kan være en sammenhæng imellem energi og masse. Fordi når legeme accelereres på den der måde der, ja, så bliver dets masse altså større, samtidig får det større bevægelsesenergi. Ideen om, at der er en grundlæggende harmoni eller ekvivalens imellem energi og masse, er en speciel kendetegn ved relativitetsteorien, og det er noget, man ikke kender inden for den klassiske fysik. Energi og masse, det er to forskellige størrelser. De har forskellige enheder, og ifølge klassisk fysik, så er begge størrelserne bevaret. Det vil sige, uanset hvad der sker med masse og energi af et fysisk system, så vil man få samme værdi for de to størrelser. Det er ikke tilfældet hos Einstein. Til gengæld så gælder der en mere almen lov. Og denne lov eller lovmæssighed formulerede Einstein første gang i en lidt senere artikel fra samme år fra 1905. Her har vi det lille uddrag fra slutningen af artiklen, hvor Einstein første gang eksplicit formulerer den berømte sammenhæng, ekvivalensen mellem energi og masse, og han angiver den omsætningsfaktor, ved hjælp af hvilken man kan transformere masse til energi eller omvendt. Som han skriver, die Masse einer Körpers ist ein Mass für dessen Energieinhalt.
Et legemes masse er et mål for dets energiindhold, og samtidig så skriver han, om end ikke i de symboler, som vi er vant til, at omsætningsfaktoren er lyshastigheden kvadreret. Og han angiver i samme citat, at i princippet er det muligt at teste denne forudsigelse, måske ved hjælp af radioaktive stoffers henfald. Så det er starten på, hvad der utvivlsomt er den mest berømte fysiske ligning nogensinde. E=mc². Lad os lige kigge en gang på den. Og gøre os helt klart, hvad det egentlig er, som den betyder. Vi har to størrelser, energi og masse. De er forskellige. Men ifølge Einstein så er de ikke mere forskellige, end at det er to sider af samme sag. Det virkelig eksisterende, det er en kombination af de to, masseenergi eller energimasse. Men man skal være opmærksom på denne her faktor, den uskyldige faktor, kvadratet på lyshastigheden. Nu er lyshastigheden 300.000 km i sekundet. Kvadratet af det er selvfølgelig langt større. Så det vil sige, at det her er et kæmpestort tal. Og det betyder altså, at hvis man kan få masse til at forsvinde, så vil der opstå en energi. Der må opstå en energi. Og den energi er kæmpestor. Også selvom det kun er en meget begrænset masse, der forsvinder. Omvendt, så må man også være i stand til at lave masse, altså lave massive partikler, ikke ud af intet, trods alt, men ud fra energi, ren energi, for eksempel strålingsenergi. Men man skal bruge rigtig meget energi selv til at producere nogle få elementarpartikler eller atomer. Denne formel her, den er altså stammer som sagt fra 1905. Det er en konsekvens af relativitetsteorien. Den bliver nogle gange tillagt for stor dybde, for stor magi. Der er ikke noget magisk ved den selvfølgelig, det er ren fysik. Og den er heller ikke specielt dyb. Relativitetsteorien er dyb, det her er bare en konsekvens af relativitetsteorien. Men formelen, det er jo en herlig formel, og den er altså umådeligt berømt. Den har jo forskellige kvaliteter, kan man sige. En af kvaliteterne er, at den er nogenlunde så simpel og kort, som en betydningsfuld fysisk formel overhovedet kan være. Det er svært at forestille sig noget mere kompakt. Det er svært at forestille sig en formel, der endda med stor typografi kan stå på kaffekopper, og som alligevel er meget vigtig. En grund til den magi, som formelen har, er utvivlsomt, at den jo associeres med Einsteins teori, med Einsteins geni, og bliver opfattet som et produkt af den rene matematiske tænkning. En anden årsag til denne formels betydning og den betydning, den bliver tillagt, er jo, at den slags processer, hvor masse omformes i energi, de finder sted på en meget dramatisk, en kataklystisk måde, først og fremmest i meget stor skala i det indre af stjernerne. I solen for eksempel, hvor det er den ligning eller den formel, der til syvende og sidst forklarer, hvorfor solen skinner. Ikke bare i solen, for vi har det også i mindre skala, men dog i en skala, der er stor nok og dramatisk nok, nemlig i de forskellige typer af atomvåben, som man kalder dem, eller kernevåben, brintbomber, atombomber. Og der har fra en meget tidlig tid været en historie om, en myte om, vil jeg hævde, at Einsteins formel er snævert knyttet til udviklingen og forståelsen af kernevåben. Og som vi ser her, der har vi et billede af den allerførste atombombe, den uranbombe, der blev sprængt over Hiroshima 6. august 1945. Det er forsiden af Time Magazine fra september 1945, og der bliver forbindelsen mellem Einstein og atombomben, den bliver fremstillet meget klart. Men det er værd at gøre opmærksom på, at Einstein ikke er atombombens åndelige eller videnskabelige fader på nogen som helst måde. Der er i virkeligheden ingen forbindelse mellem denne einsteinske ligning og så en atombombes virkemåde. Men det jeg hævder, det er, at selvom Einstein ikke havde fundet den formel i 1905, fysikerne havde været ganske ukendte med den,
Ja, så ville det historiske hændelsesforløb ville formentlig have været ganske det samme, og bomben var stadigvæk blevet sprængt over Hiroshima. Det er ikke nogen opskrift på at lave atombomber eller noget som helst andet. Det er ikke en opskrift, det er en fysisk ligning. Så der er ikke nogen reel forbindelse mellem atombomben og Einstein. Einstein var i øvrigt ikke involveret i atombombeprojektet. Han var en fredelig mand, han var pacifist, både af overbevisning og i sit sociale virke. Så den relativitetsteori, som han udtænkte, dels har det ikke noget direkte at gøre med atombomber, men det havde noget at gøre med Einsteins måde at anskue naturen på. Ordet revolution og revolutionær bliver ofte associeret med Einstein. Einstein er den kvintessentielle revolutionære tænker, der vender op og ned på tilvante forestillinger om naturen. Og relativitetsteorien er paradigmet på en revolutionær teori. Hvordan opfattede Einstein det selv? Mente han virkelig, at han var en revolutionær tænker, og at relativitetsteorien var en revolution inden for naturforståelsen? I modsætning til, hvad man kan læse mange steder, både dengang og i dag, så er svaret nej. Einstein sagde, og han sagde det endda meget tydeligt, at ifølge hans mening, og han havde et godt kendskab til fysikhistorien, så udvikler naturvidenskaben sig ikke igennem revolutioner. Den udvikler sig evolutionært, gradvis, og fremskridt i naturforståelsen bygger på tidligere fremskridt. Det siger han meget klart i det her citat, hvor han endda siger, at relativitetsteorien ikke er revolutionær. Den skyldes tidligere videnskabsmænd, som Galilei, Newton, Maxwell. Med andre ord, Einstein sagde, at når hans teori var bedre end de tidligere teorier, så var det, fordi han havde stået på skuldrene af giganter. Og det var ikke et udtryk for beskedenhed eller falsk beskedenhed. Han mente det. Apropos beskedenhed, så var Einstein personligt et meget beskedent menneske. Han vidste, at hans relativitetsteori var af stor værdi, at det var et fremskridt, men han mente ikke, at det var det endelige svar på, hvordan naturen er skruet sammen. Han var overbevist om, at der ville komme en bedre teori, og at hans relativitetsteori ikke ville blive stående for evigt. Selvom Einstein var beskeden, så havde han jo ikke nogen voldsom grund til at være beskeden. Hans bidrag til fysikken, hans relativitetsteori og de andre bidrag var alt andet end et beskeden format. Det var et storslået format, meget storslået. Og jeg vil slutte her. Tak.